Velkommen til Lolland i Marken. Jeg står nu her på en ganske speciel mark herude for Tølløs. Det er nemlig en roemark, som vi kan se heroppe til hjørnet. Og deroppe til. Så langt øjet rækker. Derhen. Og det er nemlig en ganske speciel mark, fordi at vi kan se hernede, der er roerne. De er rigtig gode. Ja, lige her. Og jeg kan se det. Det er verdens bedste sukkerroe, der ligger der. Og hvis man ikke kan se det, så er man godt nok blind. Men den her mark her, den vil jeg skyde på, har haft sukkerroe i sig i cirka 10 år. Bare ved at komme en slag på tasken. Det er svært at sige, om det har været store eller små sukkerroer. Om det har været en god eller dårlig høst. Jeg vil sige, hver 4 år cirka, der skifter man sådan ud med sukkerroe-typerne. Der findes sukkerroer, så findes der sukkerroer, så findes der sukkerroe-typer. Og det er godt nok mange typer at styre på en gang. Og jeg tror, de er i gang med den 3. type lige nu. Men hvis vi tager et lille blik herover, så kan vi se, at det er en god jord. Den er dejligt fugtig efter regn. Og sørme så, om de ikke også er søde engang. Det er måske lidt komøj-agtigt. Det er faktisk komøj. Men det må vi vente til en anden gang. Det var så alt fra Lolland i Marken i denne omgang.